Hej, Martin Kjær Fransen, på Jensen Wien og Riedel Danmark. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt omkring lidt en anden side af Riedel virksomheden. I stedet for bare at arbejde med det her klassiske vinglas og cocktailglas, så arbejder de også med nogle lidt anderledes ting. Sådan noget som for eksempel glas til mixing og let at gå til, færdigpakker. De har deres gin tonic glas i 4 stykker æsker, som er super velegnet og easy going og nemme til gave. De har også en udgave som den her, som hedder Aperitivo, hvor det er 4 vinglas, og man ligesom giver udtryk for, at det kan bruges til noget andet end bare vin. Så med opskrifter på siden og billeder af fine cocktails i glassene. Det er noget, vi er rigtig, rigtig glade for at fungere sindssygt godt. Udover det, så har vi noget andet super sjovt for Riedel. Jeg er i hvert fald rigtig glad for at også selv bruge hjemme. Det er vores Happy O glas. Det der er sodavand eller vandglas, eller hvad man nu har lyst til at bruge den til, hvor der er lagt farve ind i bunden af glasset. Det vil sige, at når man drikker i det her glas, så har du sådan en meget settled, elegant farve, som lyser op i glasset. Den her måde kan man altid kende forskel på, hvem i selskabet der har hvilket glas. Så det er super, super fedt i forhold til at holde styr på sit glas til et arrangement. Det findes i de 3 farver her. Det her det er volume 2 udgaven. Der findes også en volume 1. Så man har 4 farver mere, så du har forskellige glas til 8 forskellige mænd. Den findes også i en optisk udgave, hvor det er farvet glas, men det har sådan en optisk effekt. Så i bund og grund kan man have helt op til 12 forskellige glas, og stadigvæk holde styr på, hvis der er vis.